Jeg vil starte med at sige tak, fordi jeg må komme op her og være sammen med fantastiske mennesker som jer i dag. Jeg håber, at I har haft en rigtig, rigtig godt nytår. Jeg vil gerne også præsentere mig selv. Det er bare lidt kort. Jeg hedder Moses Lal Boipeng og kommer fra Burma. Nu kalder det Myanmar. Jeg er 37 år. Jeg kom til Danmark som flytning i 2005 december. Jeg har været 8 år i Danmark. Jeg er gift og har et barn på 4 år. Da jeg kom til Danmark, boede jeg i Grænsted i 8 måneder og flyttede jeg til Sæby på grund af job. Jeg arbejdede fire år på slagteri i Sæby. I 2009 Gud kalder mig på slagteri og stoppede jeg mit job i 2010. Så starter jeg med at læse 3K uddannelse på Diakon Højskole i Aarhus. Den 3K står for kristendom, kultur og kommunikation. Jeg er her som praktikant i Betania Kirke for 6 måneder. Det er mit uddannelse afslutning praktik. Den her måned er også sidste måned for min praktik. Min største forventning er at tjene for Gud i min fremtid. Jeg vil gerne læse Salmerne 8 og 5. Hvad er der i et menneske, at du husker på det? Et menneskebarn, at du tager dig af det. Jeg vil gerne også læse 2. Korinther brev, kapitel 5 og vers 17. Altså, er noget i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi, se noget nyt at blive til. Det er rigtig fantastisk vejr i dag, og det er rigtig godt udsigt herfra os til udenfor. Det er dansk flag, vinkler, solen skinner, og det er også rigtig fantastisk menneske herinde. I det for emne er, hvem er vi? I det for emne er, hvem er vi? Sådan siger, råber lille Daniel. Hvem er vi? Vi er lysing. Daniel er min dejlige søn, som er på 4 år. Han er på 4 år. Han gik i en fodboldklub, som hedder Lysing Fodboldklub i Aarhus. Når han har været i klub, inden de gik fra banen, alle spillerne går sådan og råber, går sådan, hænder, kom frem. De råber, hvem er vi? Så svarer jeg, vi er lysing. Det er rigtig fantastisk. Det betyder rigtig meget for barnet. Det betyder rigtig meget for Lysing Fodboldklub. De har kun et svar. De er lysing. Så tænker jeg også, at hvem er? Hvem er vi? Er det svar? Har vi svar så? Hvis noget har spurgt mig, hvem er du? Så svarer jeg rigtig mange ting.
jeg er lille pas, for eksempel. Rigtig lille pas lige nu. Ikke så stor som Dominik. Lille pas. Jeg studerer studente, bor i Aarhus. Jeg taler ikke godt dansk. Jeg er dit og dat. Men Lysing Football Klub har et svar. Hvem er vi? Vi er Lysing. Altid har de svar. Siger de, at vi er Lysing. Hvis vi stiller spørgsmål i vores menighed her i Betalende Kirke, hvem er vi så? Svar er, måske vi er en evangelist fri kirke, og vi er missionforbund. Vi har en dejligt fællesskab, vi er gode ved hinanden, hjælper hinanden, kaffe og små kære er også altid klar efter gudstjeneste. Vi involverer i international mission. Mission i Thailand, Grønland, Ghana og Rumænien. Måske også Burma, Myanmar i næste år. Vi er dit eller dat, kan man godt svare. Det er rigtig mange ting. Hvem er vi? Det er rigtig, rigtig mange ting. Man kan godt svare og sige, vi har ikke kun et svar som Lysing Football Club. Men er det nok svar? Er det nok svar? Som vi har læst i Salmerne, hvad er der et menneske, at du husker på det? Husk. Kong David har oplevet mange gange at medgang og modgang i sit liv. Når laver han noget forkert, og gør han dum ting, Gud elsker ham og hjælper ham altid. Gud elsker ham virkelig. Gud altid være med ham. Gud glemte ham aldrig. Gud huskede ham altid. Husk, husk, husk. Husk ord er rigtig vigtigt også for os. Når man er indkøbt, for eksempel. Når man er indkøbt i butik. Superbosen er Aldi eller Rematusen. Eller i Kenbo. Man skal have en huskeseddel. Det er vigtigt at huske selv. Hvis det er uden huskeseddel, måske det bliver rigtig, rigtig dyrt. Husk huskeseddel. Eller måske det bliver dyrt og kommer til at mangle noget, når du kommer hjem. Husk ord er vigtigt, fordi hvis du ikke husker din gamle ven eller din kone, hvad sker det så? Meget mere end uvenner. Derfor har vi virkelig brug for at huske. Eller har virkelig brug for at huske. Husk dine briller, når du kommer til kirke. Fordi det er rigtig svært at se nogle gange teksten. Husk din bibel. Husk, det er børnekirke for dit børnebarn. Husk, pis, skriv. Det bliver dyrt.
Husk, hvis ikke, de bliver rigtig, rigtig dyre. På den måde, kong David har også brug for at huske. I medgang har David har det hele i sin kongehus, som han vil. Han var mænd efter Guds hjerte. Men i modgang, han har ingenting i sit liv. Det er en blanding. Men Gud elsker altid, som han er. Derfor han tænker, at han vil gerne vide, hvem han er. Så spurgte han, hvad er der et menneske? At du husker på det. Et menneskebarn, at du tager dig af det. At du tager dig af, det betyder også ansvar for livet. Gud har ansvar for vores liv. Gud tager ansvar David liv, uanset hvad. Hele livet er en kamp mellem god og ond magt, som vi mennesker er en del af. Det findes ikke noget mennesker, som kun er gode. Og heller ikke nogen, som kun er ond. Det er en blanding. De gode i liv kan være et godt helper og en fri vilje. At vinde i lotto, for eksempel. At gå nogle for gamle mennesker. Og alt hjælp forflytning. Det onde i liv kan være krig, vold, drab, mobning, jalousi, selvmord. Vi må kæmpe for de gode og de. Vi skal kæmpe imod den onde os. Alle har en kamp, men Gud er kærlighed. Gud altid husker os. Og Gud tager ansvar for vores liv, fordi Gud elsker os. Kong David har spurgt til Gud, hvad er der menneske? Hvad er der menneske? Fordi han vil gerne vide, hvad er der et menneske? Så Paulus svarer dette spørgsmål, som vi har også læst i 2. Korinthierbrev. Altså er noget i Kristus. Er han en ny skæbning? De gamle er forbi. Se, noget nyt er blevet til. Paulus skriver til menighed, er noget i Kristus. Men i min tinbiblen, den her, står og oversat, at hvis man binder sammen med Kristus, er han en ny skabning. Paulus er som vi vil. Han er uddannet person. Han forfølger kristen menighed, som tror på Jesus. Han er klog, og han er god til at forfølge kristen i sin gamle tid. Men da han mødes, da han binder sammen med Kristus, han er som nyskabning.
Mennesker forsøger at lave om på sig selv. Alle mennesker forsøger på et baller stil. Et sikker stil. God liv og så videre. Mennesker bruger til at forandre sig selv udenfor og ind. Vi mennesker vil gerne have nyt, nyt, nyt. Nyt modern, nyt fjernsyn, for eksempel. iPad, smartphone, nyt lampe, nyt toilet, computer. Altså, ny regering. Ny system. Lige nu, det sker rigtig mange ting. Nyt brevsystem. E-box, for eksempel. Netbank. Man kan ikke håndtere alle disse ting. Man kan ikke forstå, for eksempel, skatsystem. Men samfundet ændrer sig hele til. Mennesker laver hele til nyt og laver om noget nyt. De metoder, mennesker bruger til at forandre sig selv udenfor og ind. I sin gamle til, Paulus kigger sig selv, og han forsøger ud fra. Han forsøger ud fra og ind. Når han accepterer ind fra Kristus, tror på ham og binder med ham, han er nyskabning. De behøver en fuldstændig forvandling. Ind fra og ud. I 2013. Hvem var vi? I 2013. Hvem var vi? Kong David kiggede tilbage sit liv. Medgang og modgang, og spurgte han Gud, hvem er jeg? Hvorfor du husker mig og tager? Du tager dig af mig. Pas på mig. Sådan skal vi også kigge tilbage. Hvordan var vi i 2013? Vi oplever også i medgang og modgang som David. Svaret er, Gud elsker dig og mig. Gud elsker dig og mig. Gud husker altid os. Han tager ansvar alt for os, fordi vi er Guds børn. I 2014, nu til, hvem er vi så? Nu og til frem til. Hvem er vi så? Som Paulus siger, vi er en ny skabning. Hvis vi er i Kristus, accept ind fra Kristus, binder med Kristus, han er andre. Vi har en andre vilje, andre følelse, andre måde med livet, andre hjerte og kærlighed. Vi bliver en ny skabning, fordi vi er Guds børn. Lad os blive sammen. Kære Jesus, tak fordi vi må komme frem for dig med al vores
tanke. Vores håb, vores tro og kommer som vi er. Vi beder dig om, at dit rige må komme i vores liv, vores familie, vores fællesskab. Tak fordi du er her. Tak fordi vi vil, hvem vi er. Tak fordi du elsker os. Tak for din velsignelse. Tak for din kærlighed i Jesu navn. Amen.